Nu vil jeg lige demonstrere for jer, hvordan man deler et kyllingelår i over- og underlår. Det er ret nemt. Mange af vores opskrifter, der fylder der jo hele kyllingelår med fra vores lækre franske Label Rouge kyllinger eller de danske fra Rokkedal, eller hvor vi ellers får vores kyllinger fra. Men i nogle af opskrifterne, der er det en god idé at få dem delt i to, så går det lidt hurtigere i tilberedningen. Og det man gør, det er, at man vender det låret om, så man får kødsiden opad på overlåret. Så lige her i ledet, hvor overlår og lår mødes, der kan man nærmest sådan lige mærke, at der er en lille fordybning. Og det er altså her, vi skal foretage et snit. Så sæt kniven lige der, og så er det ellers bare at skære ned igennem. Sådan der. Så får du delt den i over- og underlår, og så er det tilbage hertil. Og med det andet, der gør vi det samme. Finder fordybningen her, har du låret, den stopper her, knoglen, og så har du fordybningen her. Sætter kniven ned og skærer igennem, så er det nemt at lige komme igennem her. Og så har du delt den i to. Lår og overlår. Og så er du klar til at videre tilberede din kylling. Velbekomme.